I dag er vi taget ind i Royal Copenhagen's flagship store i København, som har for 50. gang pyntet op en hel masse overdådige julebord. Og vi skal kigge lidt på, hvordan I derhjemme kan snige nogle af idéerne ind i jeres eget hjem, uden at bruge 800 forskellige tallerkener og lys og ornamenter. Der er nemlig nogle af idéerne, I nemt kan have. En af de virkelig nemme idéer at have til. Det er den her fra Thomas Rode og hans kone Mathildes julebord, som er en hel masse kogler, som du bare lægger ud. Og der er det vigtigt. Grupper, altså grupper, lægger det ligesom sammen, og her har han lagt det på en linje i hele bordet. Og det er kogler og lidt kristjørn og granatæbler og almindelige æbler, som du bare lægger på bordet. Thomas Rode, han er jo en mand, der kan lide det enkelte. Men han har valgt at bruge ben fra et ukendt dyr til sin julelys og en pynt og kogler, og det ser rigtig godt ud, især fordi han stiftede min gruppe. Og det er jo temmelig nemt at kopiere. Man skal bare lige gøre sig gode venner med en slagter. Rengøre benene, og så sætter du lidt fjerde i, og her har han puttet kæmpe lange kanelstænger, og så forskellige lys i forskellige højder. Så hyggeligt.